I er gode til ligesom at se øjeblikkene, man kan stole på, at I er på pletten. Jeg hedder Mikkel, og jeg er event- og produktionschef i Tech Barbecue. Vi har også mange historier sammen, og I har også været med til at fortælle Tech Barbecues historie. I joinede os jo første gang tilbage i 2018. Det her år vil så være vores 6. år sammen, hvor vi laver fede ting. Grunden til, at vi skal samarbejde med sådan som jer, det er, at vi laver så mange forskellige ting. Det er jo ikke kun et stort summit i september. Det er jo også nogle mindre projekter rundt omkring. Der er det så sindssygt vigtigt, at vi har nogen, som forstår os, Tech Barbecue. Hvem er vi? Hvad er vores DNA? Og så ligesom få det ud. Der kommer altid til at være noget, man ikke lige kunne forberede. Det er fedt at have nogen, som ligesom kan det. Bare være klar på at sige, hvad end der opstår, så skal vi nok finde en løsning. Når eventet går i gang, så kører det jo med 120 km/t. Der er pop-up events, vigtige ting, der sker på scenerne, paneldebatter, der er vigtige at dække. Det er jo klart, der skal I jo have løbeskoene på. Jeg vil selv tænke, at det er næsten en uoverskuelig opgave at have. Men når man ser jeres film, I laver, så har I jo fanget mange af de vigtige øjeblikke. Der kan ske noget super fedt til eventet, og der skal I bare være klar. Det øjeblik kommer aldrig tilbage. Når jeg sidder og laver det, jeg gør, så er det vigtigt for mig at finde nogle leverandører, som jeg også kan arbejde sammen med rent på et personligt plan. Målet må være at blive betalt for at lave nogle fede, inspirerende projekter sammen med sine venner. Det synes jeg på en eller anden måde, at vi har fået skabt sammen. Fik Oliver sådan en lille tårer. Ja, det gør jeg. Det gør jeg lidt.